Bare rolig. Der er der forskellige videoer på min YouTube-channel. Og i dag skal vi endnu en gang i køkkenet. Vi skal jo ikke lave noget mad. Men jeg skal også have noget at spise, mens jeg laver det her. Det er jo i starten af det her år. Og det er lidt koldt udenfor. Så jeg drikker ikke kaffe. Men jeg drikker varm kakao. Det gør jeg. Men jeg skal lige fatte noget heroppe, som jeg fik af arbejde her for nylig. Nemlig sådan to her. Ja, jeg ved ikke lige tjekke ud på prisen her endnu, men okay. Den ene er en lille smule tricky. Hvorfor er der en knap her? Hallo? Hvorfor er der en knap her? Altså, hvorfor? Fordi når det så er noget varmt vand i den, så kan vi dampe ud. Den her. Altså, den burde blive kold. Men når de siger, at det går varmt op til 8-12 timer, eller... Hvad fuck, det er en sidder her faktisk lige her. Fordi den drikke var varm i 12 timer og kold i 24 timer. Så varm i 12 timer og kold i 24 timer. Hvorfor så ikke bare sove hele dagen? Eller vi kold 24-7? Det er sådan lidt dumt. Altså, jo, man sover varm i 12 timer. Kan det nu egentlig passe? Så skal vi nok med at lave en test på det. Men kold i 24 timer? Er der sådan set ikke kun, faktisk kun 24 timer i døgn? Eller 23 timer i døgn? Fordi vi har, når vi rammer. For når vi rammer 23, 59, 59. Så når den aldrig. Jeg har ikke set det endnu. Og kommer op på 24. For det starter på 0. Og kan der til 23 timer. Men så er det faktisk 24 timer. Eller hedder det 1, 2, 3, 4. Så er det fra 0 til 23, eller hedder det fra. Eller tager man 0 med som. Ja, jeg ved det ikke. Men det vi bruger det, at vi skal bruge at have vand i. Den her. Der var for tidligere. Til det mad, jeg skulle lave tidligere til aftenmad. Jeg tog den med kraftmus pulver. Så jeg tænkte, nu var jeg bare i gang. Så kunne jeg godt teste noget. Hvor man kan den her, den er fra Remi 1000, hvis I absolut gerne vil vide det. Så nu skal jeg lige have en vand. Jeg skal have ren, hælde det her vand ud, og så have noget rent vand i. Og så skal vi se, om det egentlig kan passe. Eller hvordan det egentlig er at drikke varm kakao i sådan her. Jeg skal testes, inden det bliver for koldt i det nye år. Og ja, jeg er igen på min telefon, ligesom det lavede, sidste gang det lavede noget Nesquik kakao. Der var jeg også på telefonen. Så, og nu er det edekedlen, eller varmekedlen, der er larmerløs. Må godt være, at det er lidt koldt, fordi det er en kold tid, som vi lever i. Til gengæld er der ikke sne. Og det er den opsat mandag den 4. Og de varsler med, at der snart kommer sne. Til gengæld er der heldigvis ikke sne, men det kan være, at der kommer noget sne. Jeg har sgu set sne. Lidt sne, men jeg så mere sne i sidste år. Eller i hele af november, december. Der kom jeg lige så køre i noget. Ja. Det var det sne. Så det var en god idé, at jeg lige satte hastigheden ned. Så man lige kunne følge med i, hvis der var sket en, eller hvis der skulle ske en anden ulykke, så havde man farten nede og var klar til at bremse. Ikke klods bremsen i, men sådan, ja, nødbrems. I ved, hvad jeg mener. Men hvis I synes, vi skal have mere af det her pole i køkkenet, eller pole i endda køkken, hvordan ser man egentlig køkken på engelsk? Nu er lige en anden. Nu har jeg lige googlet også på min anden telefon. Men hvis jeg godt kunne lide sådan her, så tror jeg, at jeg skal i gang med noget nyt. Og jeg så lige her for nylig, at min nytårstale, der kom ud her den 30.31. Den eneste video bare i år, eller sidste år, der fik over 8.000 visninger. Så takker jeg den. Jeg er tæt på de 400 visninger. Eller det er det, man siger, fordi jeg har abonnenten nok til at tjene penge. Men jeg har ikke visninger nok til at kunne tjene penge på det. Men vil jeg tjene penge på mit liv? Ja, måske i fremtiden, men det er noget, jeg decideret går efter lige nu. Jeg går helt efter at være glad for den, jeg er. Og bare nyde liv. For vi lever jo kun én gang. Kan den virkelig holde varmt vand i 12 timer?
Det kan jeg fucking se, hvad jeg tror. Nu er det slukket for den. Så nu prøver vi at hælde vand ned i den her. Plus lidt kakaopulver. Skal der også ned i den for fanden? Eller for det ene der. Nu skal vi fat i en ske. Måske. En lille bitte ske. En lille bitte ske. Ja. Der. Rører rundt. Jeg har ikke lavet varm kæve i over et år, så... Hvad er de over med dem, okay? Eller lidt mere varm vand i. Tror nok, at sidste gang, de kørte det, ville jeg have kævepulver i først. Og så derefter varm vand. Det her, det ligner sagt med ikke varm vand. Varm kæve, det gør det godt nok ikke. Nu skal jeg lige se, om jeg kan tænde min... Vi kan gå det meget klar. Det her ligner godt nok ikke varm kæve. Det ligner bare mere vand. Ja, måske en par skefulde mere, og så lidt mere råd rundt. Så kan det være, at den er ved at være der. Dejlig brun farve, ligesom bæren. Se. Og så måske det er en anelse mere vand i. Vi skal jo se, om det kan holde i de 12 timer, måske. Eller det kan være, jeg gør det den en gang. Hvis det er noget, I synes, vi skulle udforske, om det virkelig kan holde varm i 12 timer, så skal jeg bare lige fat i måler og så have lagt hernede i. For at se, om den egentlig kan holde det varm i de 12 timer. Nu skal jeg finde også ud på den der lille bitte knap, den er til. Jeg troede, det var til at trykke, og så hælde ligesom varme kaffe. Nej, den her. Det svære bliver nu bare, at jeg skal hælde kakaobunden ned i den her. Og det er en god idé at gøre det her over håndvæsken, så der vil gøre det lidt midt på gulvet. Sådan der, så der kommer kakaopulver i. Så bruger vi med noget varmt vand. Hvad døren, der lukker sig lige om lidt, det er, fordi der er en kat, der gerne vil ind. Sådan. Og så ryster vi bare. Så kan vi lige sørge for lidt aftensmad også. Vidste I godt, at en kat faktisk hører 8 gange bedre, så vidt jeg har noget hørt. 8 gange bedre end os mennesker. Nej, jeg jonglerer ikke med flasker. Det tør jeg simpelthen ikke med den her. Jeg er crazy. Hvad har de tænkt på, mand? Jonglerer på den her? Hallo? Nixon, du. Karim Bliksen. Nu prøver vi så lige at se, hvordan det blev. Var det i starten? Ja, det dufter som varm gave. Jeg fik da lige op i næsen. Ja, så må jeg så vente og se på, hvordan det bliver. Så det var, hvordan man lavede varm kakao i sådan en kold tid. Jeg kan også bare drikke kaffe. Det sidste, som jeg havde kaffe, det var faktisk fredag den 13. sidste år. Hvor jeg også lavede den der 24 timers video. Eller prøvede det i hvert fald. Det lykkedes lige præcis. Jeg var lige over 24 timer. Og så gik jeg også derefter i seng. Og så stod nogle timer igen senere. Efter en velfortjent aften. Så nu slutter vi videoen. Tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Husk at like og subscribe. Og husk at på klokken, så I får besked, hvad I skal have, når jeg lægger en ny video. Og husk også lige at tjekke de andre YouTube-channeler ud. Paul's Train Channel, Paul J. Gaming, og en ny en, som hedder Paul's Engelsk Channel. Den hedder Paul's TikTok, eller Paul Jørgensen TikTok. Det skulle måske hellere bare hedde TT som TikTok. God vinter.